Her kommer sommerens varmeste nyhed. Tyrkiet. Vi har udvidet Three Like Home, så du får det meste ud af verden. Slip din mobil og tablet løs på ferien i Tyrkiet og 58 andre lande, uden det koster ekstra. Så kan du se din yndlingsserie Bullen, hvis det er det, du har lyst til. Nyd sommeren med fri tale, data og Three Like Home fra kun 130 kr. Per måned. I din 3 butik eller på 3.dk.